Når man snakker om styrketræning, er det vigtigt, at man får en ordentlig opvarmning, så man kan yde det maksimale og ikke få nogen skader. Når man snakker om børn og unge, som ikke er fuldt udvokset, er det vigtigt, at der ikke er tung styrketræning, men at de i stedet for bruger deres egen kropsvægt, så der ikke bliver skader. Her ses så nogle forskellige styrketræningsøvelser, hvor der er nogle drenge, de bruger deres egen kropsvægt til at lave noget styrketræning af deres ben. Det er vigtigt, at ens teknik er i orden, i stedet for at man løfter tungt. Hvis man ikke har den rigtige teknik, kan det også skyldes, at man får skader. Som det ses på videoen, er det her meget fokuseret på, at han laver squat på en rigtig måde, så han får mest muligt ud af sin øvelse. Neuromuskulære system består af hjernen, det centrale af hjernen, og musklerne, der er forbundet via nervetråde. En bevægelse planlægges i hjernen, og herfra sendes det, som kaldes motoriske nerveimpulser via nervetrådene ud til musklerne, som skal bruges, som derved trækker sig sammen med en vis kraft. Ved at regulere mængden og fyringsfrekvensen af nerveimpulserne, kan hjernen styre graden af muskelsammentrækning og muskelkraft. Det ses på billedet her, hvordan denne sammentrækning foregår, og hvordan hjernen og musklerne samarbejder. Det muskulære system ændres både nervesystem og muskelvæv. Efter længere tids styrketræning vil man oftest kunne se en forøgelse af musklernes størrelse. Dette kaldes hypertrofi. Jo større tværsnitsareal volumen, desto større kraft er der. Neuromuskulære ændringer er tilpasning i nervesystemet de hurtigste. Det kan tage uger til måneder at få dem tilpasset, hvor tilpasninger af muskelniveau kan tage måneder til år. Styrketræning påvirker også knogler, ledbånd og senevæv, der derved bliver styrkes gradvist. Denne tilpasning tager lang tid i forhold til ændringerne i de neuromuskulære system. Det er derfor vigtigt, at man udviser en vis forsigtighed i det første år, man træner, hvor styrketræning er en fast del af ens egen forløb. På billedet her forklares det, hvordan de neurale forandringer sker, og hvordan muskelstrukturelle forandringer sker. Definitionen på styrketræning. Styrketræning er en træning med vægte eller andre ydre modstand i belastningsområdet 1-15 RM, som medfører fysiologiske ændringer i det neuromuskulære system. På videoen her ses flere forskellige måder, hvorved at maskiner ikke er i brug, men hvor det er ydre modstand, der er i kraft. Det er vigtigt, når man styrketræner, at man styrketræner efter kroppens opbygning, og derved ikke overbelaster kroppen. Man kan både benytte sig af maskiner eller apparater, som kan belaste muskulaturen og dermed øge muskelstyrken. Ulempen ved maskiner er, at de ikke medfører virkelighedens idrætslige bevægelser med hensyn til acceleration og koncentrationshastigheden. Det er derfor vigtigt, at man formår at finde den rette styrke, når man benytter sig af maskiner og det rette tempo, for at kunne øge ens muskelopbygning. Jeg når ikke mere af det der. Aske, du skal til nu. Det går nok. Skal jeg lige gå op til dit? Hvad var det, du havde siden 19? Skal jeg lige ned og købe en kop te? Nej, men nu.
Hvorfor kører den stadig? Nej. Seriøs styrketræning forløber sig over 3 faser. Den første fase kaldes grundlæggende styrketræning, og her er målet at tilvænne muskel-seneapparatet til belastning samt optræning. I fase 2, den opbyggende styrketræning, ligger fokus på styrkelse af muskel-seneapparatet, muskelstrukturelle forandringer og stimulering af nervesystemet. Den hovedsagelige fokus ligger på at øge muskelstyrken. Musklerne udvider deres volumen gennem hypertrofi, og forøget neutral drive vil også her blive forøget. Man får styrket sine sener, ledbånd og knogler. I fase 3, maksimal styrketræning, er kroppen fuldstændig klar til at øge styrken og eksplosiviteten og hypertrofien. Her vil man lægge fokus på at træne de muskelgrupper, der hjælper dig i din egen sportsgren. Fokus ligger nu på at udføre programmer med høj intensitet for at udvikle eller vedligeholde styrken. Fysiologisk, så hvis man har overholdt den rette progression, vil kroppen og nervesystemet nu være optimalt forberedt til den egentlige styrketræning. Nu skal både de neurale faktorer og selve muskelvævet udvikles optimalt i forhold til din egen sportsgren.